Godmorgen bloggen. Det er i dag torsdag morgen, og vi skal til Zulu Awards i dag. Jeg hedder Ekopris nu, hvilket ikke lyder så fedt. Lad os kalde det Zulu Awards dagen over, fordi at folk ved, hvad det er. Så kigger du sådan på mig for. Hun er i gang med at pakke en lille madpakke til Prada, fordi hun tror til vores venner at blive passet, mens vi er væk. Glæder du dig, skat? Fuck, jeg ser træt ud. Glæder du dig? Hvorfor kan du se så frisk ud? Jeg ser da ikke frisk ud, du ser det frisk ud. Men det bliver skide godt. Jeg er nomineret til en pris, årets klip, og det skal nok blive fucking nice. Jeg glæder mig fucking meget. Jeg har ikke været til Zulu Awards før. Heller aldrig været nomineret. Jeg tror ikke, der er særlig mange YouTubere eller streamere, der har været nomineret. Og i morgen skal jeg muligvis hente en helt ny bil ude hos bilgruppen, fordi at jeg faldt i suppen. Jeg skal sgu have en Tesla. Det har sgu betydet mig for. Og det er også fordi, jeg skal ud og spille. Vi skal have en Tesla. Nå, fortæl du halvdelen. Ja. Ikke af forsikringen, men også bil. Okay. Jeg har nogle klipperladestander i nærheden af, hvor jeg bor, så jeg skal kun betale sådan 800 kroner om måneden, plus et energitillæg, men det er på sådan noget. Ingen penge lige pt, så det er fint nok. Og jeg regner ikke med energipriserne, de stiger mere end de har været. Tesla, de har faldet rigtig meget pris. Der skulle være rigtig god pris på den. Jeg skal give omkring 360 for en long range 2022 model, der har kørt lidt. Så for ny af koster den omkring, med den konfiguration, koster den omkring 460, tror jeg. Med trækkrog og sølvkrog og alt muligt andet sjovt. Så jeg har allerede afskrevet omkring 80-90.000 på den. Og den er, den kunne lige køre 20.000. Så ligesom min gamle bil, den jeg har stadigvæk, den skal jeg have solgt. Så hvis I gerne vil købe en Seat Leon, så sælger jeg den. Det er skide godt. Off to Copenhagen, we go. Hold kæft, mand. Så er det fandme ind at mingle med Dr. Drengshoderne. Kæft, mand. Der regner udenfor. Men vi er ankommet til København. Vi er mødt os op med Kasper, Mester Rekop, Mester Backyard Stage. Så sidder og snakker om planer, for jeg skal spille i Aalborg til Backyard Stage. Det var det den 18. august. Yes. Det ville have fucking klasse. Lidt a la Grøn Koncert-agtig, sådan en endags festival, hvor der kommer masser af artister. Tessa, Ice Kid, Lamine. Yes. De store drenge, og selvfølgelig Jax. Det bliver fucking sindssygt. Men vi sidder på skål, som vi er blevet anbefalet, at vi skal spise på. Det kan noget. Det kan noget. Også en lille robosmad. Kæft, mand. Og dobbelt mayo, mand. Det hedder trøffel og chili. Åh, jeg er andet. Boss sind. Fed. Åh, hovedpine. Fucking højt op. Skyscraper. Hold kæft, mand. Play Netflix og YouTube all that. Skal lige se udsigten. Ja, der er så godt nok lort at være, men ellers er den fed. Jeg har købt nye sneaks. Jeg købte et par hvide Air Force, så det er fucking sneakers. Bestemt talt. Jeg har de sorte Air Force nu, men jeg skulle bare have et par hvide sko, fik jeg at vide af madammen derovre. Så jeg havde noget til at være et outfit. Det har jeg heller ikke set nu. Vi prøvede det på stream i går, men vi har ikke hvide sko, så nu prøver vi det hele outfit i dag. Jeg er blevet klar, og jeg har fået kiksene på. Jeg synes faktisk, det ser totalt i orden. Musik smager ud. Det ser stil nok ud. Og prøv lige at se madammen der, mand. Hold kæft, det er så godt ud, mand. Stop. Nej, fordi det er så meget make-up, det er så god. Jeg synes, den er rimelig fucking god. Der er halvanden time til eller sådan der. Jeg ved ikke, hvornår du er klar, skat? Så snart er klar, kan vi lige skal bare hoppe ned i lobbyen og få en drink eller noget sjovt. Men hver god aften starter på en Espresso Martini. Vi er endelig kommet ind. Vi har fået begge armbånd på. Du er oppe i barn? Ja. Det er det, vi skal bede om. Mere laser! Sig, hvad du vil, må jeg pusse, hvor solen det skinner. Afhængig af piller, afhængig af minder, afhængig af ting, der forsvinder. Jeg læser, når du renser, og de klip, som har sat forskellige temaer i perspektiv. Og det er vores ære at sige, at de nominerede er Årets Kvinde. 1 millioner og 4.000! Og vinder af Årets Kvinde er Rasmus Tandberg! Skal du give en update på, hvad planen er? Ja. Sammen med min søster og min, er det min svoger? Svoger, det er. Min svoger og så Kasper. Så ja, vi er på vej til Hive nu, fordi at der går nok efterfest på Chateau, men jeg skal være ærlig at sige. Det gider vi ikke. Ja, jeg tror det er sgu egentlig godt nok, men det er bare mere, at de folk, der var til selve Ekoprisen, aner ikke, hvem nogen af dem var. De vidste heller ikke, hvem jeg var. Så ved, det er helt fair and square. Jeg vil bare gerne sidde derhjemme og streame lige nu. Jeg vil bare gerne game. Nej, stop. Jeg skal ud og have en bil i morgen, så det bliver fedt. Det glæder mig til. Det vil sige, at de har vundet mit hjerte. Se røgeringen der. Det er ikke den der hotelrøgering, den er der helt vandet. Se det her æg. Det er fucking cool. Hvad fanden skriver på sin æg, mand? Det gør jeg. Hold kæft, man, så er jeg fandme kommet. Der er bare Tesla på række. Må jeg håbe, de er brændt for inde med... Hvad er den der? Hvad for en? Porsche? Hvor skal du have den i stedet for? Det er ikke den, vi skal have, skat. Den gamle Porsche derinde. Ja, den skal vi have. Nej. Så skal jeg lige headline på orange scene. Det kan jeg godt. Okay. De er fandme blevet fede, de Tesla der. Nu skal de lave en ny blå version. Kæft, mand. Hvad så, Jax? Så hej. Gør du med dig? Er lige vloggen med? Ja, ja. Hej. Hvor står hun henne? Jamen, ikke inden der med bilen. Ja, ja. Det er præcis. Jeg tror, den gemmer sig udenfor. Nej, hvor fint. Har han ikke også andre fælge på? Jo, han har fået førerfælge på. Ja, det er sportsfælgene.
Hold surprise, mand. Hvad siger du? Surprise, kæmpe surprise. Free upgrade. Hold kæft, det er fedt, mand. Der er kamera der og sådan noget der. Ej, hvor fint. Skal vi lige sætte sig? Ja, det synes jeg næsten. Jeg har været inde i en Tesla før jo. Men jeg har aldrig kørt i en selv. Jeg gider ikke lige der kommentar med. Det er ikke en rigtig bil. Ja, jeg kan sidde og se Netflix på den. Det er fedt. Men jeg tror lige vi skal fikse alt det praktiske gang, så skal jeg lige logge ind på den app der, og så prøver vi at se anden. Jeg må selv vælge, hvad der skal stå her i bunden sådan også. Ja, lige pludselig, du kan faktisk fejl her, og så kan du trykke på de forskellige, så kommer det til at ligge hernede som sidste set, ikke? Det kommer tilbage til det. Det er faktisk bare hernede, nede på knappen hernede, mandeknappen her. Ja. Der er det bare helt der. Spændende. Løgeren. Det er 5 minutter af kameraet, den har der. Den er lækker at køre i, mand. Fuck, det er sjovt at køre i sådan her, den skifter heller ikke gear jo. Fuck, den er goofy at køre i. Jeg vil lige købe en bil, jeg ikke har prøvet endnu. Det er fandme fedt. Nå, men vi skal egentlig bare til Jylland, så vi får lige kørt nogle kilometer i den, og så må vi lige give en opdatering, når vi kommer til Fredericia og skal lade, fordi at den har fuldt batteri. Vi kan til sig godt køre hele vejen, men vi skal også hjem til Kavs forældre og sådan noget. Alright, vi er ankommet, Kav og jeg skal virkelig til. Vi er ankommet til Hedensted nu. Vi har 260 km på laderen. Det er 46%, så vi har brugt lige omkring 50% på at komme halvdelen Danmark rundt. Det er fint. Den lader nu med 61 kW. Jeg hopper ind og tisser, og får noget mad. Så kommer vi tilbage, og lad os se, hvad den siger der. Den er 78%, så vi var lige ind og chill lidt i et par minutters tid. Nok sådan noget 15 minutter, tror jeg. Vi er lige ind og tease og få lidt mad. Må jeg godt lige se mig selv, når du filmer mig? Fordi jeg synes faktisk ikke, jeg ser så pænt ud lige nu, så jeg synes faktisk ikke, det er så rart. Så dejligt, skat. Så film mig nu, så må du godt. 78% er den på nu. Så hvad har den ladt? Den har ladt 34%. Det er fandme fint. Vi har sikkert fået, vi har ikke fået fuld tank i forhold til, vi har kørt cirka 200 km. Vi har nok fået sådan 150 km på tanken. Så det er udmærket. Så vi skal op til Halles og besøge Kavs forældre. Og det ser ud til, at der er 28% stand, når vi ankommer, så det er fint. Hvordan er den at køre? Den er fin at køre. Jeg skal lige lære den at kende. Jeg er lige inde på appen lige for at tjekke en gang. Vi har cirka opladet 200 km. Og det var, og det er jo sådan lidt sikkert lidt afhængig af, hvor meget modvind der er, men det er sjovt. Det har betalt 80 kroner for. I min gamle Seat, der betalte jeg omkring 14 kroner for en liter benzin. Det gør man jo stadig. Og den kører omkring 15 liter, 18 hvis du er rigtig flittig. Så den er allerede nu med det her supercharger noget, så er det halv pris med ladning. Jeg køber en ny bil, far. Jeg køber en ny bil. Ja. Kan du se? Det er en Tesla. Havde I ikke også selv, fordi I har sådan en ID3 der. Havde I ikke selv prøvet at køre sådan en der? Nej, ikke den der, men vi var ude i en Model Y. Model Y, tror jeg det var, ja. Nå, det var den, I prøvede i. Den var vi ikke så begejstrede for. Den er også lidt højere i det. Så prøv at se, der er fandme, der er automatisk bagklapper det hele, man tror jeg var lige her. Og lige noget til at lægge der. Jeg kan lige nu med jul. Nej, og så havde vi også lige, jeg var lige nede med Kav i Føtex. Så havde vi Prada til at sidde i bilen, så er der det der dog mode, du kan sætte på jo. Men det der med, at de ikke har vinduesvisker bag i, hvad er det for noget? Det er fordi, det er bare... at på grund af aerodynamikken, tror jeg, eller et eller andet, så skulle det bare gerne glide af, så det skulle slet ikke blive sådan lige klamt. Prøv at sætte dig en gang. Ja, man skal lige have håndtagene ud. Ja. Der er jo sygt meget plads, der er sådan et kæmpe rum her. Og så er der også bare et kæmpe rum hernede. Yes, og hvad? Ja, det er gearskifteren. Det er gearskifteren. Mm. Og så er det sådan, den er lidt sjov med... hvordan man sætter det hele til og fra og sådan noget. Mm. Der er også lige kommet sådan en ny supercharger, nej? Det er godt nok, hvad hedder det? Den er hvid. Ja, den er godt nok. Men det er jo fordi, det er sådan noget, det er jo basically ligesom at sidde på en topperware. Så er den materialmæssigt, det er ikke læder. Nej. Så det er ikke følsomt over for farver og sådan noget. Nej, det er kunstled. Det er det. Det er vegansk læder. Vegansk læder, jamen det er noget fisk, det er plastik. Kald det, hvad det er. Du kan se Netflix og YouTube og sådan noget på den også og Twitch. Det er fantastisk. Legetøjskasse, der har faktisk ikke engang været endnu. Vi skal selv. Oh, vi skal selv på opdagelse inden. Nej. Boombox. Det skulle jeg høre, det skulle jeg høre. Prøv lige at vente. Mikrofon. Hallo? Så flyt dig, din store idiot. Kan du ikke få den til at snakke som Mickey Mouse eller sådan noget i stedet for? Det er sådan meget sådan... Du lyder sådan lidt... jeg ved ikke, hvad du lyder. Sådan lidt skurkeagtigt. Men du lyder godt nok sådan meget uhyggelig. Flyt dig, din store idiot! Det er nok lavet til det jo, ikke? Men jeg er ikke sikker på, at du må det der med hornet, Jacob, at der kommer sådan en ekstra lyd. Fordi et horn, det skal være sådan... Du må ikke ændre hornet der, for der kommer noget bagefter. Okay.
godt være. Det er hurtigt, man ikke må ændre. Ja, ja, det kan være. Nå, men kom ned, ikke? Alright, nu er jeg ankommet til den her ladestander, der er i Nørre Sundby. Lidt uden for Aalborg. Jeg har fået den her ladepuk. Jeg kom først til at bestille to, så det var lidt en fejl. Men ja, på den her ladepuk her. Lad os prøve at gå ud og gøre det. Jeg har lige åbnet ladeporten en gang, så lad os se, hvad man gør. Der er det her med, at man skal forvarme batteriet, så det har jeg forsøgt at gøre. Så godt jeg nu kan. Jeg kunne ikke helt finde ud af, hvordan man gør det via bilen, udover at man navigerer hen til en supercharger. Lad os prøve. Nu er strømstik åben. Hvad er ladekabel type? Står der. Det er Thorn, vi skal bruge. Tissue ladekabel. Sæt mig noget af en chunker, det her. Highway charging. Batteristatusen er 8% bilen. Energi ladet, så videre. Bilen skal også lige fatte. Lad os prøve at sætte bilen en gang. De skal kunne lade med 300 kW dem her, hvis der ikke er nogen, der er optaget. Og I kan se her. Det flyver bare op, med 140 kW er lavet på 11.000 km i timen. Ja, det går stærkt. Så den er allerede lavet 1% her. Jeg har kun lige stedet mig ind i bilen en gang. 175 vil den lade med. Det går nok op i og med, at batteriet bliver mere og mere varmt. Kunne jeg forestille mig. Den er 10%, hold op. Der står bagefter, hvor lang tid vi har brugt på at lade osv., så jeg tænker ikke at tage nogen timer på telefonen. Men nu vil jeg sidde her, jeg vil sidde og lege lidt med bilen, få sat Netflix op på den osv., så den ligesom kører og er klar. For jeg er slet ikke indstillet endnu, så det bruger lidt tid på nu. Og så må jeg give lyd. Den har allerede taget 2 kWh, bare det vi har siddet og snakket, som er sådan noget 10 km. Det går jævnt hurtigt, og jeg har jo selvfølgelig ikke en ladestander derhjemme, for jeg bor i lejlighed, så det her det er ligesom det, man må ty til. Så inden jeg skal ud og spille klubjobs osv., inden jeg skal ud og spille, så er det jo, man lige skal herhen og lade, hvis det er nødvendigt. Nu er den nede på 10% strøm, det vil sige, den lader jo hurtigere, desto mere afladt den er. Det siger, at den kan lade på 250 kW. Det ligner det ikke her, men det er nok fordi batteriet ikke er helt forvarmet. Det har hørt noget, det skal man gøre sådan 30 minutter, 45 minutter før. Når man er ude på de her helt vildt lange ture jo, så sætter man GPS'en til, at om 30 minutter der skal lade, 45 minutter der skal lade. Du skal ligesom have hurtig charging, når du ligesom er på farten, ikke? Okay, hey vlog. Vi står så et andet sted nu, og det er fordi vi står sammen med Fred, Mr. Tour Manager. Ja, så basically, jeg har fået sat bilen til nede ved en ladestander, der er i nærheden af, hvor jeg bor. Så det er fucking lækkert. Det gør nok kun sådan 11 kW, men det er så her, den skal lade sådan til daglig, hvis jeg ikke er ude og køre vildt og stærkt. Og det er fucking 100, jeg lige sådan til at opdatere, fordi dashboardet det er vist over et halvt år til et år gammelt. Så det er noget fucking jøler. Den gang jeg opdaterer nu, det er skide godt. Jeg har lige fået sat en elektronisk P-skive i, fordi det skal man bede om. Og ja, den er sgu skide nice. Opladningen derude, den tog cirka, det vil jeg skulle også lige køre Karoline ind til noget, så jeg kunne faktisk ikke lige lade der sådan helt. Men jeg ladede fra 10 til 35% på sådan lige omkring 7 minutter. Det var helt fint, fordi så havde man lige de første 100 km, ikke? Og så har vi ladet op til 300 km, står der estimeret, efter vi har ladet sådan noget 7 minutter også, hvor mig og Fred vi sad derude og legede lidt med bilen. Så cirka 15 minutter gav rundt og regnede, hvor meget 250 km. Og den var slet ikke forvarmet, den kunne have ladet på 250 kW, men den ladede kun med 175 til starte med, og så ladede den 125, da vi tog ud anden gang. Så den har ikke performet helt det, den kunne. Men det er også min fejl. Til gengæld så kunne jeg ikke finde ud af, hvordan fanden man forvarmede den. Hvis man nu, fordi den der cleverlader der, den var ikke inde på GPS'en. Fordi den forvarmer, hvis du sætter den til f.eks. en Tesla charger, der kommer om 3 kvarter. Men det kunne jeg jo sjovt nok ikke, så jeg ved ikke lige, hvordan man gør det. I hvert fald, jeg vil gerne sige tak, fordi I så med en video her. Hvis I ser med så langt, så husk at sige til. Hvis I godt kunne se flere videoer om den Tesla her. Jeg vil sige, at jeg er en af dem, en af de YouTubers, der ikke købte helt for ny af. Hvilket gør, at jeg har afskrevet med den udstyrspakke, der er i den her, så har jeg afskrevet omkring 75.000, tror jeg, vi fik det til i går. Så det er rimelig godt. Kæmpe skud til bilgruppen også. Hop ind og giv dem noget kærlighed, hvis I skal købe en bil. Hop ind til dem, de kan også skaffe nogle biler og alt muligt andet lækkert. De er nogle kæmpe fucking drengerøv derude. Roskilde, god stemning. Vi snakker også med dem om at lige låne nogle biler til noget andet arrangement. Så hvis I godt kunne tænke mig at se, at jeg kørte rundt i nogle af deres biler i en video eller tjekket dem ud, så kan jeg også gøre det. Så tusind tak, fordi I så med. Det var fornøjelse at have med på turen her til København og hjem igen i en elbil. Det bliver en ny bil i næste mange par år, tænker jeg.